Det her er ikke en julekoncert. På trods af, at vi har samlet jer alle sammen 1. december, så er det her slutningen på den her lille minitur. I folkemusikgenren, der kan man godt lide at sætte 4 koncerter på sådan et halvt år, og så kalder man det en turné. Det her, det er slutningen på vores turné med Vic, hvor vi har spillet en række koncerter sammen. Og det har vi gjort, fordi at vi godt kunne tænke os at hylde det her i folkemusikken, som handler om mørket, og handler om vinteren, og handler om mystikken, men også om hyggen, og det der med at være samles inden for at spille og synge. Og det synes vi, folkemusikken kan rigtig godt. Og derfor så planlagde vi de her koncerter for lang tid siden, og vi har fået en norsk kunstner, der hedder Johanna Arsvik, til at lave en plakat, som man kan komme ned og købe bagefter, hvis man har lyst. Den er risoprintet, som er noget, jeg lærte om for nylig, som er rigtig sejt og hipt. Kan man komme ned og høre mere om det. I har hørt hendes stemme lige ganske kort i starten af koncerten, men vi vil gerne byde hende velkommen på scenen. Elisabeth Wiig! Det her er altså en sang, som handler om det, man i moderne psykoterapi kalder for gaslighting. Målfrids mand, han kan se, der står en hest uden for huset. Og spørger Målfrid, men hvad er det her for en hest? Det er ikke en hest, siger Målfrid. Det er bare mine gæs. Nå, okay. Men hvad er det med de her sko, som står for en seng? Har du købt nye? Nej, det er bare mine tøfler. Nå. Hvad med det her lille barn, der står og kigger på mig? Hvad er det? Nej. Det er bare min hund, siger han. Og det sidste spørgsmål, han spørger, det er, men Norman, ved du, hvis højre hånd det her er? Og der det for en gang er grå mål, frid min frue, som hver morgen fremfor din i stor Tora Lill. Hver morgen framfor din i stor Tora Lill, Tora ligger og luri. Nei, det er ikke ganger grå mål, frid min frue. Det er mine jæser store og små, Tora Lill. Det er mine jæser store og små, Tora Lill, Tora ligger og luri. Små mål, frid min frue, med røde bæsel og saler på Tora Lill. Med røde bæsel og saler på Tora Lill, Tora ligger og lurer. Thank you.
högra hand Målfrid, min fruva, som hänger här i Söderband, Tora Lill. Vi udgav en plade sidste år, faktisk. Den hedder Må jeg holde din hånd? Og det er sådan en rigtig coronaplade. Coveret det er sort-hvidt, og meget af numrene, som der er på den, er rigtig triste og i mol. Og så tænkte vi, at vi skulle lave noget ny musik her i år, og så blev det sikkert sådan lidt mere friskt og energisk. Og så var vi i studiet her for et par uger siden, og det er alt sammen dystert og trist og mørkt. I får et helt nyt nummer. Det hedder Gennem sneen. Thank you.
Julian Zweigau på klaver. Tusind tak. Tusind tak til jer. Se, vi skal nu have et stykke musik, som er skrevet til noget så opløftende som en rutsjebanetur. Det er måske svært at se på Villas, som han står derovre, men han kan rigtig godt lide at gå i forlystelsesparker, i Tivoli'er. Jeg kan godt lide at sætte sig ind i den største, bedste og højeste rutsjebane. Og det har han skrevet et stykke musik til den følelse. Der er en fantastisk rutsjebane et sted i Göteborg, der hedder Baronen. Og hvis I har prøvet det, så ved I, hvordan det er. Man sætter sig ind i nogle vogne, og så er der sådan nogle kæder, der ligesom trækker en op. Og det går længere og længere op. Højest op. Op på toppen af den der store, store bakke. Og lige pludselig så siger det stop. Og så kigger man ud over. Og så kigger man ud over verden. Og så går det kun en vej. Og det er nedad. Med fuld fart. Her kommer Baronen. Thank you.
Tusind tak. Hej, det er godt. Fedt. Fedt, det har vi virkelig også. Og vi har mange instrumenter med i dag. Og ja, mine damer og herrer, det er en cigarkasse. Det er simpelthen bare en cigarkasse med et byg din egen spilledåse sæt ovenpå, som man kan købe på nettet. I kan også gøre det, hvis I har tiden og overskud. Og det er spørgsmålet, om I har det. For det tog Villas 7 timer at prikke den melodi, som vi skal spille nu. Og mine damer og herrer, den varer altså kun 1 minut. Så ja, det er virkelig en dedikeret mand, som I har på sitaren. Men hvad skal man lave, når det er corona? Jamen, det fungerer lidt ligesom, hvad skal man sige, old school midi. Man prikker en masse huller med sin mini-hullemaskine. Og så skal man virkelig bare bede til Gud om, at man ikke sætter den forkert sted. For det skete også et par gange, og så er man nødt til at starte helt, helt forfra. Men jeg synes, det er blevet et rigtig fint resultat. Og det er i hvert fald det mest skrøbelige instrument, vi har på scenen. Gådehjerte hedder nummeret. Thank you.
Tusind tak skal I have. Vi skal til en lidt sørgelig lille sang. Det er en sang, jeg har skrevet til et billede, som for mig var meget alvorligt. Og det var tanken om en hval, som var døende. Jeg forestillede mig, at de her store, mægtige væsener svømme rundt i de store verdenshave. Og hvordan det så ville ske, hvis en af dem blev ramt af en harpun eller et eller andet. Og faldt lige så langsomt ned mod havbunden. Og I kommer til at høre nogle forskellige følelser i den her sang. Dels så er der tanken om døden for den her hval, som falder længere og længere ned. Og dels så er der tankerne om alt det gode, den så også nåede at have, den her hval, i dens lange liv i de mange verdenshave. Det er en hvalsang, en sang om en døende hval. Sådan. Der kommer på et tidspunkt, hvor det er en meget, meget fin lille melodi, hvor man også gerne må synge med, hvis man har lyst til det. Det er jeg sikker på, I hurtigt fanger. Så her kommer hvalens sidste dyk. Thank you.
I vil synge med os. Hotel Cecil, tusind tak. Det var Julian Zweigaard på klaver, Emma Krav Elmø på violin og bratsch. Jeg hedder Vilas Hoffmann på sitar og spilledåse. Vi er stunder, og det har været så dejligt at spille for jer.